Wilhelm Bendz har malet en af sine studiekammerater, maleren Dille Blunk, midt under arbejdet. Han har stået og arbejdet på en skitse af et billede af endnu en kammerat, og så holder Blunk billedet op foran spejlet, for ligesom at afprøve, hvordan er kompositionen. Når den bliver spejlvendt, så kan man så se, om det hænger ordentligt sammen. Billedet siger en hel masse om, hvordan datidens kunstnere opfattede sig selv. De var seriøst arbejdende, og de gik meget op i deres kunst, og samtidig så får vi så indtryk af arbejdssituationen med alle de ting, de har i studiet, som de brugte til at studere, når de var i gang med at male. Altså en kunstner midt i arbejdet. Ja, i en vis forstand, så har Hammershøi 50 år senere også malet en lignende situation. Kunstneren er hans motiv, selvom i hans billede, der er der ingen kunstner til stede.